velkommen til den her video. I dag så er det mig, der filmer. Jeg har faktisk en person med. Og vi skal ud og gå en tur. Og Christine, hun filmer os ikke i dag, fordi hun gerne lige se noget med min mor. Hun sagde, at det var en mega god film. Ja, mega god film, det var det, hun sagde. Men jeg tænkte, at vi skulle gå en tur i dag. Jeg skal også lige sige, at jeg har ondt i mit... Prøv lige at vende kameraet. Nej. Okay, jeg har forbinding på alt muligt. Så men det er ikke så alvorligt, som I måske tror. Helle, for at sidde her. Sidde der. Jamen, det er jo også mest perfekt. Men vi sidder faktisk lige her og vipper lidt. Og jeg går også lige ned og følge Nettis kanal. Det kommer til at stå lige her. Nettis kubin. Jeg har også en ny kanal. Ja, det har jeg set. Har du været ja. Ja. Har du egentlig nogensinde lagt mærke til, at vi er i en kæmpe boble? Jorden er jo egentlig en kæmpe rund cirkel, som vi egentlig er inde i en boble. Vi kan ikke komme ud. Okay, det var hyggeligt. Og det har jeg aldrig tænkt på. Så vi er bare fanget ind i den boble for altid. Ej, nej, nu bliver jeg bange. Også mig. Er du meget bange, Nette? Ja. Det er jeg også. Det vil gå en tur. YouTube. Det er vigtigt for mig, at I lytter efter, fordi alle har en dårlig dag en gang imellem. Der er ikke nogen, der har et liv, der er perfekt. Alle har noget, et eller andet problem. En eller anden dag. Alle kan ikke have et perfekt liv. Vel, Laura? Nej. Var det ikke godt sagt? Jo. Vil du gerne lede? Ja, tak. Nej. Ej, Laura. Laura, nu har jeg brug. Jeg vil tudslet det her, please. Det er ikke engang sjovt. Jeg kan bare sidde her, indtil du siger kodeordet. Pizza. Nej. Pølse. Kærmælk. Kaffe. Stummel. Kokosmælk. Ja! Og nu må du gerne komme ned. Når jeg gør sådan her, skal du følge med, okay? 3, 2, 1 nu. Den vej. Op. Ned. Jeg kan ikke tale om alt, Nette. Ej, lige nu går jeg mok. Stemme, gå i overgang. Er det hende? Er det din farmor, der kører den der bil, eller hvad? Er det den, Nette? Det tror jeg. Må jeg lige spørge noget? Nej. Kunne du tænke dig at abonnere på min YouTube-kanal? Nå. Det var fandme fint. Ej, hvor var det helt lidt. Prøv lige mærke, mit hjerte. Vi fjoller os rigtig meget mere, end vi gør, når min søster filmer den. Det er, fordi hun ikke er her til at bestemme over os, ja, og blive fordi så sur. Hver gang hun filmer, altså, får jeg kringeflip. Det var altså ikke med vilje før, Nette. Så hjælp mig lige op. Den. Sig mig, er du tung i bagdelen? Ej, stop. Det er altså ikke sjovt, Nette. Ej, hjælp mig lige op. Nej. Vi har startet alle hundenes sprog. Tak fordi I så med i den video. Håber I kan lytte med. Hej hej.